Peritonaldialyse, posedialyse eller P-dialyse, som det også bliver kaldt, foregår hjemme hos dig selv. Væsken den skal op på ca. 40 grader, lidt over legemstemperaturen. Ellers så begynder man at fryse, når man tapper det ind. Vi er hjemme hos Robin. Han varetager selv sin dialyse efter en grundig oplæring på sygehuset. Det er lært op på Skyby. Jeg var deroppe 2 gange. Første gang, der skulle jeg prøve at tage 2 posterskift. Anden gang, der er 2 og 3. Så var det okay. Man får en liste med punkt for punkt, hvad man skal gøre. Men når man har gjort det 3 gange, så kan man huske det. Så kommer her patientslangen. Så skal vi sprit en gang mere. Væsken kommer ind i bughulen gennem et kateter, men inden da skal den gamle væske ud. Så er det begyndt at løbe. Sådan. Så venter man i 6 minutter, så skulle man være tømt. Mængden af væske bliver varet og nedskrevet til journalen. Når den er ude, åbner Robin op for den nye væske, og så klarer tyngdekraften resten. Så er det grønne dippedut, der skal bakkes til begge sider. Sådan. Og så skal man huske at lufte ud. Så lukker vi op og tapper ind. Robin har været dialyse i 3 måneder og valgte i sin tid P-dialyse. Ja, hvis der skulle være den der med, at man cirkulerer blod, så sagde jeg, det ville jeg ikke. Fordi ja, det er jo hver tredje dag, man skal lægge. Er det 3 timer ude på sygehuset? Og så er man ikke meget værd bagefter. Det er derfor. Her slipper man jo hurtigt fri igen. Selve dialysen tager en halv time og skal gentages flere gange dagligt. Nu er det færdigt. Og så skal man til at spritte hænder en gang mere. Slangen kan kobles fra. Så lukker vi for den. Skiller den af. Så kommer det der med kapslen. Den skal så sættes på her. Så skal patientslangen puttes ind igen. Mm-hmm. Poser og udstyr bliver smidt ud. Ruller det sammen og smider det ud i skraldespanden. Og så skal dialysevæsken bare hældes ud i toilettet med det. Så får du ikke mere for den 25 år. Og så er det det. Sådan, så er det færdigt. I stedet for at skulle have P-dialyse flere gange om dagen, så kan du få natdialyse. Den form har Kim valgt, for det passer til ham. På grund af mit arbejde, at jeg kan køre et normalt arbejdsliv. I stedet for en halv time ad gangen med poseskift, lige for varme, så arbejder en maskine hele natten med at cirkulere væsken i bughulen og derefter trække den ud igen. Det tager et kvarter at sætte maskinen op, og den samme tid at pakke den ned igen. Det kræver oplæring, og den får du, inden du selv skal stå for det, og nogle skal bruge mere tid end andre. Jeg har været ude til 2 gange introduktion i at tilkoble slangerne og væske, og det kunne jeg. Så det var meget nemt at lære. Nu skriver den vægt. Så skal man indtaste sin vægt, og så skal vi trykke den der. Kim kan gøre maskinen klar, når han kommer hjem, og så tilslutte sig, inden han skal sove. Jeg monterer slangerne og gør det hele klar, sådan at væsken har kropstemperatur. Det skal den nemlig have, for ellers vil den ikke køre. Og tilslutter slangen til beholderen. Mange gange, når jeg kommer lidt sent hjem fra arbejde, så går jeg faktisk direkte i, altså herind og tilkobler mig. Så kan jeg ligge og slappe af ved at se lidt fjernsyn. Så når det er ved at være ved 10 og sige godnat, så slukker vi bare der, så sover jeg. Når dialysen går i gang, kører den i 8 timer. De foregår ikke lydløst, og det kan betyde, at du skal have lidt hjælp til at sove. Jeg har sådan nogle ørepropper her. Fordi den larmer nu, kan man høre. Den står og pumper, og det gør den hele natten. Så det har jeg valgt at have sådan nogle ørepropper her, og de lukker lyden helt ud. Alt udstyr til P-dialyse skal du selv bestille. Det kan ske digitalt eller ved at ringe ind til sygehuset. Leverancerne kommer hver 14. dag, og det fylder
en del. Det er jo 14 kasser. 6 stykker der her, 7-8 har jeg der, og så har jeg resten derinde. Så man skal regne med et klædeskab. Du kan også tage på ferie med din p-dialyse. Det kan være så poseskift eller natdialyse. Jeg har ikke prøvet at rejse endnu, men glæder mig til, når jeg nu kan komme afsted. Så har jeg fået udleveret en kuffert, en rejsekuffert med håndtag og hjul. Så kan man tage det hele med. Og væsken er jo i en kasse med håndtag, så man kan bære det. Man kan også få det leveret, hvis man aftaler med hospitalet, så kan de levere det ud til eventuelt et hotel, man skal være på. Eller hvis man rejser længere væk, så får det leveret. Også udenlands? Udenlands også, ja. Men det er det, jeg arbejder hen på, når jeg nu skal ud og rejse her. Hvilken metode du vælger, kommer meget an på, hvordan du lever dit liv. Det, der er en fordel for dig, kan være en ulempe for andre.